Jens Ingame er præsenteret i samarbejde med Shark Gaming. Og vi lærer, hvordan man overlever i en survival kind of hotel, det her. Ikke sådan, fordi at det er det mest praktiske at lære. Fordi hvornår er man i et hotel fuld af zombier? Ikke særlig sidst. Hende og pigen har i hvert fald brug for at lære lidt om det. Okay, round 2. Fight! Kassa, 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 kassa. Jeg er klar til dig. Okay. Okay, jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar. Ja. Nej, pis. Ja, okay, jeg fik ham ikke. End your fucking skridtskasser. Ja. Nej. Ah, fuck.